vil en færdiggørelse af jernbanelinjen fra Fairbanks i Alaska til Wales betyde, at der kun mangler de omkring 100 km over Beringstrædet, hvor man krydser datolinjen. De eksisterende planer har en dobbeltsporet, elektrificeret jernbanelinje, en hovedvej, en gaspipeline og elkabler, der alle via enten en bro eller en tunnel krydser Beringstrædet mellem de to Diomedeøer midt i strædet som mellemstation. Dette trafikknudepunkt er vital betydning for verden, ville muliggøre passage op til 150 tog i døgnet, medbringende op til 300 millioner tons gods på årsbasis. Og selvom der ikke er færdige planer, diskuterer kredse i Rusland muligheden for at bygge yderligere en jernbanerute parallelt med den eksisterende transsibiriske jernbane mellem Vladivostok og Moskva, men langt længere mod nord langs Sibiriens kyst. Denne 5.000 km lange jernbanelinje ville åbne den arktiske kystlinje op for udvikling hele vejen fra Equinot vestpå til Katanga og Vorkuta og endelig helt til Moskva og det nuværende jernbanenet, der går videre til hele Europa. Den arktiske cirkel indeholder dele af Europa, Rusland, USA og Canada. Dette jernbanenet, som bindes sammen af forbindelsen over Beringstrædet, åbner hele det omfattende territorium op for internationalt samarbejde og udvikling. Sibirien, der strækker sig fra Uralbjergene til Stillehavets kyst med et samlet areal på 14 millioner kvadratkilometer, 75% af Ruslands territorium, er næsten halvanden gang så stort som hele USA. Men på trods af dets enorme størrelse, bor der blot 36 millioner mennesker, mindre end i delstaten Californien. Under den permafrosne jordoverflade vurderer man, at omkring 16% af jordens mineraltilgange befinder sig, selvom vores kundskab om denne gemte skat stadig er meget ufuldstændig. Men for til fulde at kunne påskynde konsekvenserne af udviklingen af dette område, må vi betragte det gennem Vladimir Vanatskis øjne. Eftersom Vanatsky var en elev af Dmitri Mendelejev, der både var en berømt kemiker og en kraftig fortaler for udviklingen af Sibirien, var han velbevandret i grundstoffernes periodiske system. Men han førte også Mendelejevs arbejde op på et endnu højere plan, ved at betragte systemet ud fra den indflydelse liv har haft på ikke-levende materie. Så vidt vi ved, var de grundstoffer, som jorden havde ved sin dannelse for omkring 4,5 milliarder år siden, skabt som et produkt af kernefusionsprocesser i en skive af materie, som solen på grund af sin rotation havde slynget ud i rummet. Den gængse teori kan forklare, hvorledes at alle de lettere grundstoffer, til og med jern, blev dannet på denne måde. Kosmisk stråling fra supernovaer i galakser i nærheden af vores egen mistænkes for at være kilden til de tungere grundstoffer, som vi finder på jorden i dag, eller det er muligt, at de skabtes ved polariseret fusion forårsaget af vores egen sol. Men disse grundstoffer ville ikke findes i de koncentrationer og som de mineraler, de gør i dag ved denne proces i sig selv. Vanatsky erkendte grundstoffernes biogeniske vandringsbetydning for at skabe de livsforhold, vi finder på jorden i dag. Det tidligste liv, der voksede frem på jorden, var mikroskopiske. Ikke desto mindre fremhævede Vanatsky, at disse mikroskopiske organismer har den højeste biogeokemiske energi af alle levende ting. Vi ved, at de under de rigtige omstændigheder kan dække hele kloden i løbet af blot få dage, takket være deres enormt hurtige reproduktion. Men vores forståelse af, hvad der er de nødvendige forudsætninger for liv, forandrer sig dramatisk, når vi bevæger os ind i de områder, som vi tidligere betragtede som ekstreme. Vi finder liv på steder, som f.eks. i hydrotermiske væld, hvor vandtemperaturen er over kogepunktet, i ekstremt sure, alkaliske eller salte omgivelser, under højt tryk dybt nede i havet eller under jordens overflade, i områder med høj stråling og til med i isflager. Fra hvad vi ved,
må den tidlige jord have haft et sådan ekstremt miljø med en atmosfære af svovl, metan, kuldioxid og kun ganske beskedne mængder fri ilt, og samtidig en skueplads for masser af radioaktiv stråling, dels forårsaget af de store mængder radioaktive isotoper, som var på jordens overflade, og dels stråling, som kom fra det ydre rum. Disse tidlige mikrober kunne kun overleve og formere sig, hvis de havde udviklet evnen til at være interaktive med miljøet, de befandt sig i, og samtidig bevare et meget bestemt termodynamisk miljø inden i sig selv. Af denne årsag blev der udviklet en meget specifik udvælgelsesproces som infrastrukturen i det levende system. Litotrofe mikrober bruger materialet, de finder i deres umiddelbare omgivelser, produkterne af tidligere kosmisk stråling, for at få den energi, de behøver, mens fotoautrofe mikrober bruger en mere avanceret mekanisme, hvor de optager energien direkte fra den kosmiske stråling selv. Disse mikrober bearbejdede jorden lige fra toppen af dens atmosfære og ned til adskillige kilometer under jordens overflade. Ganske tidligt blev granitfundamentet til vores kontinenter formet, og de begyndte så at vokse, sandsynligvis gennem fotoautrofe mikrobers transformation af den kosmiske stråling. På samme tid blev der dannet mere fri ilt i atmosfæren, der betød et faseskifte, som kan ses i de klippelag, der blev dannet, inden flercellede organismer kom til. Som en del af mikrobernes erhvervelse af energi gennem deres stofskifte og ånding, valgte de bestemte materialer til at opbygge deres organismer. For eksempel danner magnetotaktiske bakterier krystaller af enten magnetit, jern og ilt, eller greigit, jern og svovl, for at bygge, hvad vi kalder magnetosomer. Næsten perfekte enkeltdomæne magneter, som reagerer kraftigt på jordens magnetfelt. Det er interessant, at magnetit ikke formes under det, vi betragter som normale abiotiske omstændigheder, men altid formes i disse organismer, som blandt andet bruger disse supermagneter for at orientere sig. Jern er det mest udbredte grundstof på jorden, og ved at gøre god brug af det, har disse mikrober koncentreret det som jernmalm, som vi ligeledes kan gøre god brug af. Mange andre metalaflejringer har et sådan forhold til mikrobernes tidligere arbejde, men der er stadig meget, vi endnu ikke har lært om biomineralisering. Nylige eksperimentelle opdagelser på dette og beslægtede forskningsområder tyder på den grundlæggende sandhed i Vernadskys hypotese om, at jordens skorpe er blevet gennemgribende formet af levende organismers aktiviteter. Det er på denne måde, de fleste mineralforekomster blev samlet, enten gennem den direkte aktivitet af disse organismer selv, eller gennem de nye omgivelser, disse organismer skabte. I alle sådanne forekomster rundt om på jorden finder vi resultatet af milliarder af års biogenisk aktivitet. Se nu igen på Arktis, som vi finder det i dag. Med 9.000 registrerede mineralforekomster, er hvilket blot de største ses her, har Sibirien for eksempel 90% af verdens tilgange af palladium, 80% af alt tantal, 40% af platin, 36% af nikkel, 27% af verdens tin og jern og 16% af zink, for bare at nævne noget. Der er her de største forekomster af potaske og diamanter, de næststørste af fosforit og de tredje største af guld. Gennem den menneskelige civilisations relativt korte historie har mennesket brugt sin ånd til at skabe videnskabelige fremskridt, som har sat det i stand til at bruge stadig flere af de forskellige grundstoffer og til med skabe nye. Når det gælder biosfæren, præges forholdet mellem liv og dets omgivelser af en gensidig påvirkning. Liv udvikler sig som en respons på miljøet, der omgiver det, og forandrer sig i sin tur miljøet. I noosfæren vælger mennesket, hvad dets omgivende miljø skal være, og skaber det så gennem en række opdagelser og opfindelser. Mennesket vælger de grundstoffer, hvad enten de er natur- eller menneskeskabte, som skal indgå i de materialer, som vi bruger til at skabe samfundets infrastruktur, i en proces,
vi kalder noogenisk vandring. Men hvis det er, hvad menneskeheden gør, hvorfor accepterer vi så en sådan fattigdom, som vi finder den i Kina eller Indien i dag? Kan en så avanceret art som menneskeheden udvikle sig videre uden at forbedre leveforholdene for 2/3 af dens befolkning? Hvad er derfor den nødvendige levestandard, vi må opretholde verden rundt for at gøre fuldt ud brug af menneskehedens evner? Udvikling af disse naturressourcer i Sibirien og bygning af disse jernbaneprojekter og nye byer er grundlaget for at etablere en sådan ny standard. Tænk på dette enorme potentiale. Det må ikke være stedet for imperiers udplyndring, men giver os i stedet muligheden for at løfte hele menneskeheden ud af dets kummerlige omstændigheder, hvis vi vælger at være fri til at handle på denne måde. Og hvis USA ville vise vejen og nu samarbejde med Rusland, Kina og Indien, så kan vi komme i gang med opbygningen. Når processen så er blevet sat i gang, så kan vi vende os mod nogle af de spørgsmål, hvis svar vil have grundlæggende betydning for menneskets fortsatte eksistens. Den økonomiske udvikling af Alaska, bygningen af en forbindelse over Beringstrædet og mange vandkraftværker, og de nye større kernekraftdrevne industribyer, som nødvendigvis må opbygges for at skabe og videreføre disse forandringer, bringer os i en interessant situation. Sammen med Ruslands økonomiske udvikling af Sibirien og perspektivet om langt om længe at åbne den nordlige Canada op for udvikling, giver menneskets tilstedeværelse i hele dette område pludselig vores art helt nye muligheder, som slet ikke eksisterede før vi nåede dette punkt. Som det var tilfældet med Tennessee Valley Authority, vil udviklingen af disse tidligere tilbagestående områder gør det muligt for dem at springe forbi resten af verden, og i stedet blive de mest teknologisk udviklede områder på denne planet. I dag er der blot isolerede amerikanske og russiske forskningsstationer i Arktis, som ofte flyder rundt på isflager, eller som er spærret inde af mange kilometer sne. Med de nye muligheder, der skabes som en konsekvens af NAWAPA-projektet, vil de være i stand til at besvare nogle af de vigtigste ubesvarede spørgsmål om selve livets natur, biosfæren og ordningsprincipperne i vores solsystem. Er biosfærens udbredelse begrænset til jorden? Menneskets udvikling, det eneste væsen på denne planet, der er i stand til at længes efter at få svar på, hvad der gemmer sig uden for dets grænser, besvarer det spørgsmål med et bestemt nej. Men hvordan vil vi udbrede livet til andre planeter, som for eksempel Mars? På Mars består atmosfæren mest af kuldioxid, som er uegnet for menneskelig respiration. Planetens magnetfelt er svagt og uens, og det rejser yderligere ubesvarede spørgsmål om forholdet mellem levende processer og vores egen jords magnetfelt. Temperaturerne på Mars svinger vildt mellem omkring 20 grader ved ækvator og ned til næsten 100 minusgrader ved polerne om vinteren. Sådanne ekstreme kræfter får os til at gentænke definitionen på begrebet liv. Overflademønstre, der er karakteristiske for permafrost, er meget tydelige på dele af Mars' overflade, og de vil udgøre en ingeniørmæssig udfordring for os i stil med dem, vi står overfor ved byggeprojekter i Arktis. For at hjælpe os med at besvare alle disse spørgsmål, må vi gøre brug af de enestående forhold, der er blevet os givet i form af jordens polarområder.